Nu har jeg gået her i 25 år og sagt til folk, I skal bare dyrke noget motion og spise noget sund mad, så sker der ikke noget som helst overhovedet. Hvad er det, jeg skal sige til folk, sagde jeg til ham. Og den her stakkels læge, han stod der og vidste jo ikke rigtigt, hvad han skulle svare, men i løbet af et splitsekund, så var mit liv faktisk forandret. Godt, sidste 4. Kom 4 mere her. 4. Helt snitter. Er det der? Kom, vi tager det højre ben her. Hånden på i side. Godt, knæet ind til skulderen her. Men kun på en sådan måde, at det ikke belaster din bækkenbund, og din mave vil ved megen træning have aftegninger af mavemuskulatur. I dag har vi den 2. maj, og jeg er lige kommet, det vil sige, jeg er ikke lige, jeg har faktisk brugt hele dagen på at snakke med mine venner og mine børn og familie. Men jeg har været på Herlev Hospital i dag, og jeg har fået at vide, at jeg har brystcancer. Og jeg har en knude på 1,5 cm i mit venstre bryst, og det har jeg selvfølgelig været forberedt på, fordi det er en måned siden, at jeg var til ultralydsscanning første gang, og derefter har jeg altså været til mammografi og ultralydsscanning igen, og fået taget biopsier af 2 knuder, var der faktisk i brystet. Men det er altså kun den ene af dem, at der er kræft i. Jamen, min livsstil har altid indeholdt en større del af motion, og det er jo fordi, at vi er skabt til at bevæge os hver dag. Vi er skabt til at få frisk luft, og er skabt til at få den kost, som naturen nogle gange har plantet for fødderne af os. Så derfor så er det noget, der er med til at få os til at have det bedre. For mig har det faktisk egentlig altid mere været det her med at have et godt velvære, have det godt med sig selv, og jeg har brugt det hele livet som et værktøj, når det er, at jeg synes, at jeg har været inde i nogle perioder, som er hårde, eller hvis jeg har nogle problemer, eller nogle ting, jeg spekulerer over, eller noget, så løber jeg en tur, eller man kan gå en tur, eller man kan gøre det, man nu har lyst til, det man nu synes er sjovt. Altså, jeg kan huske dagen, som var det i går, fordi jeg havde godt mærket den her knude, jeg havde. Den sad ved mit... Jeg har et ar efter at have fået lavet brystimplantater. Og der sad sådan en knude der ved mit ar. Jeg troede, det er nok noget arvæv, eller en lille infektion, eller et eller andet, jeg har fået. Så jeg tænkte, man må hellere se at få det her tjekket. Så jeg gik til sådan det der årlige tjek, som jeg plejer at gøre. Jeg gå til sådan en scanning. Og så siger jeg, så hvad er det for noget, du har der? Du må hellere lige se at få lavet en biopsi. Og det var i april måned, det var lige midt i ferien, jeg røg ind, og han tager den her prøve af mig, og så siger han til mig, vil du have, Charlotte? Jeg tror sgu godt, du kan forberede dig. Og så får man den der totalt våde klud i hovedet, og i mit tilfælde, jeg besvimede og lå der og måtte lige komme til mig selv efter noget tid. Og så kommer man ud derfra, og egentlig skal vente i 3 uger, før man får det rigtige svar på, hvad der skal komme til at ske. For mig var min allerførste tanke, efter jeg fik det her at vide, det var faktisk ikke, om jeg kom til at dø. Det allerførste, jeg tænkte, det var, jamen, hvad med mine børn? Altså, hvad skal jeg sige til mine børn? Hvad skal jeg sige, at deres sunde mor har fået kræft? Og det var, altså jeg kan huske datoen. Det var den 19. april, og jeg sidder og gik ud der fra lægen, som havde taget biopsien, og jeg går ned og sætter mig på parkeringspladsen og skal starte bilen, og så det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan simpelthen ikke starte min bil, fordi jeg er godt klar over, at nu skal jeg hjem og fortælle mine 3 unger, at jeg har kræft.
I dag er det tirsdag den 3. maj, og det er så dagen efter, at jeg har fået at vide, at jeg har brystkræft. Og jeg mener om i går, der blev jeg simpelthen så træt af at gå og banke mig selv i hovedet med, gud Charlotte, hvad har du gjort noget galt? Har du gjort noget forkert? Og dig, som har så sund en livsstil, hvad? Er det fordi, du har taget p-piller? Er det fordi, den datten? Og jeg mener om til sidst blev jeg simpelthen så træt af det, så jeg tænkte, ej Charlotte, det nytter simpelthen ikke noget, at du går og propper dig selv med alle de her negative tanker. Det er lige præcis det, du står og holder foredrag om, og det, du står og underviser i, og hjælper folk med, når du coacher dem. Det her med at slippe alle de negative tanker, og så vende om til noget positivt. Så jeg tog selvfølgelig en dyb indånding og sagde, så Charlotte, stop, ja, du har brystkræft, og sådan er det må du simpelthen bare acceptere. Tag det med dig, og så prøv at få det bedste og det mest positive ud af det. Skal jeg skære noget? Ja, så er det en kniv. Jeg husker, at Alexander var hjemme, da jeg kommer hjem, og jeg går på hans værelse, og så siger jeg til ham, nu skal du høre en gang, mor har altså en knude i brystet. Og så reagerer han sådan på den her måde, og siger, gud, har du brystkræft, siger han så. Sådan som jeg tror, det fløj bare ud i munden på ham, og så kan jeg huske, at jeg sagde til ham, jamen, det har jeg. Men du skal vide, at jeg kommer ikke til at dø det her. Det kan godt være, det bliver hårdt, men jeg dør ikke. Til at starte med, altså, var det selvfølgelig en forfærdelig ting. Og det var en forfærdelig følelse, i hvert fald inde i mig, og det ved jeg også, det var for min mor og min søskende. I starten forstod jeg det ikke helt, men alligevel så tog det jo selvfølgelig rigtig hårdt på mig at se min mor lide. Da hendes hår det røg af, så gik det i hvert fald helt op for mig, at hun havde fået konstateret kræft. Men i hvert fald, det var ikke... Det var en mærkelig følelse af, at hvorfor skulle det lige ske for hende, og hun har levet så sundt og alt muligt. Men samtidig også, at det her, det skal vi sgu nok klare. Altså, hun har både mig og mine 2 søstre til at hjælpe hende. Ja, der var jo selvfølgelig de gange, hvor at hun havde en kæmpe nedtur og lå på sofaen, hvor at, hun intet kunne rigtig stille op. Lige så snart humøret det går ned, så fra min mors side af, så går det også ned fra mit af. Og det kan mærkes på mig, både over for mine venner og over for min mor. Mine venner, de var helt klart super støttende over for mig. Det var på ingen måde sjovt at fortælle. Det tog sgu endnu hårdere på mig, fordi at det er noget, man lige snart, at man deler det med andre mennesker, så synes jeg, at ja, jeg kan ikke beskrive følelsen, men det er virkelig forfærdeligt, fordi at det er ens mor, man taler om, og det rammer sgu egentlig rigtig hårdt. Men jeg blev opereret i dag. Jeg var inde klokken 7 i morges, og blev kørt ned på operationsstuen, og så fik jeg lagt drop, og jeg havde den sødeste anæstesilæge, som fortalte, at nu skulle jeg på en lille rejse. Hun ville forære mig en gratis tur til Karibien, så hvis jeg bare forestillede mig, at jeg lå på en strand og nød livet og kiggede ud over vandet, og så sagde hun, og lige om lidt, så føler du dig lidt fuld, og så må du godt sige til. Og det gjorde jeg så, og så sagde hun, det er bare det kølige glas hvidvin, og så var jeg væk, ikke? Altså det her med at grine, og med at have det godt, og passe på sig selv, og leve i nuet, det er bare så vigtigt. Så smil til livet. Jeg vil sige, at da jeg så blev opereret, og lægen hun kommer ud og siger, ja, der er ikke noget i dine lymfer, så havde jeg da bare sådan, fedt, så slipper jeg for det her kemo. Og da de så 14 dage senere fandt ud af, okay, der var så noget i de 10 lymfer, som de havde fjernet, og det var også forbi det, der hedder skillevagten, så det var ude i mit system. Så ved man jo godt, okay, så slipper man ikke for kemo, og så er det hele balladen igennem. Det er et kæmpe chok at få.
når den stærkeste person, man kender, og ens rollemodel og ens forbillede, og et af de mennesker, som man elsker allerhøjst, får diagnosen cancer. Ja. Så snart hun opererede, så erklærede hun sig selv rask, til trods af, at hun skulle igennem kemoterapi. Man valgte ligesom at sige, at kemoen er min ven, fordi den hjælper mig igennem. Det hjælper med, at jeg ikke får cancer igen. Og eftersom hun ligesom sagde, at jeg er ikke syg, jeg forbereder mig bare på ikke at blive syg igen, så var det ligesom nemmere for os andre at kapere det, og det er meget afgørende. Og det så er sagt, så er det jo rigtig, rigtig hårdt, når en man elsker bliver ramt af cancer, og al den frygt, der følger med. Hvad nu hvis vi mister hende? Altså, jeg er overhovedet ikke klar til at sige farvel til hende, og det har jeg slet ikke lyst til at tænke på, hvad vi skulle gøre uden hende. Ja, og så har jeg jo så mistet håret, og der gik simpelthen præcis 14 dage efter jeg havde fået den første kemo. Så kunne jeg simpelthen tage mine hårbørster, og så sad der bare en tot i, og sådan kunne jeg simpelthen blive ved. Så håret begyndte bare at falde af, og jeg havde haft nogle extensions på, så der var sådan helt plet-agtigt her, hvor det så begyndte at falde af, og det så bare rigtig, rigtig, rigtig usmart ud, og rigtig ulækkert, synes jeg, at man skulle rende rundt der og fælde alle steder. Så jeg gik simpelthen ned, og så tog jeg en bevægelsesmaskine, og så røg det hele af. Og faktisk må jeg egentlig sige, at jeg var rimelig overrasket over, jeg havde egentlig forventet, at det var rigtig, rigtig forfærdeligt at blive skaldet, men jeg synes egentlig, at det var meget fedt lige at prøve en gang at se, altså, hvordan ser man egentlig ud indenunder, og selvom min dejlige kæreste, vi tager det med humor, altså simpelthen, vi tager det med humor det her. Og han siger, at altså, det er en version fra det ydre rum med min lille alien. Så synes jeg faktisk, at det er ret okay. Så jeg render rundt med sådan de her små huer og lidt tørklæder, og så har jeg lige fået en paryk, som jeg nok også vil gå lidt med en gang imellem, men jeg har sådan lidt også, altså hvor det ydes, alle mennesker ved jo ligesom godt, at man er igennem det her, og så er det sådan der lige nu. Og håret begynder at vokse ud igen, og det gør det jo så, nok jeg har fået at vide først, når man har holdt op med kemoen, så kommer der først lidt fehår, og så kommer der noget hvidt hår, og så kommer der så det hår, som man skal have. Så, nu må vi se en gang. Det ser vi til den tid, så det skal jeg nok sige til. Ja. Ja, min mor var den absolut sidste i familien, jeg egentlig fortalte det. Hun var lige selv i januar måned, hvor det var i april, havde hun lige selv fået konstateret kræft igen. Og hun havde det faktisk ikke særlig godt. Så jeg tænkte også, at jeg ville skåne hende så meget som overhovedet muligt. Og hun blev rigtig ked af det, og jeg var rigtig ked af det også, fordi jeg var igennem den her periode, hvor jeg jo selvfølgelig med kemo, hvor jeg selvfølgelig ikke havde lige så meget overskud til at kunne være der så meget for hende. Jeg var heller ikke klar over, hvor slemt det egentlig var. En af de efterfølgende dage, så ringer en af hendes veninder derindefra. Og siger, at du skal komme lige nu, og jeg styrter dig ind med det samme. Og så ligger hun og sover, stille og roligt og trygt. Og jeg har besøgt hende hver dag, men så kan jeg huske, dagen efter, der skulle jeg holde foredrag i Jylland et eller andet sted. Og tænkte, jeg skal bare nå, ligegyldigt hvad, jeg skal nå ind forbi hende. Så det nåede jeg heldigvis. Og det var faktisk den aller sidste gang, jeg egentlig fik sådan en rigtig god og sådan
rigtig kærlig snak med hende. Og vi fik kys, og jeg fik sagt, at jeg elsker hende. Og ja. Så tog vi igen. Ja. Jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt var inde og besøge hende, hvor jeg tog hatten af, og hvor hun kunne se, at håret var begyndt at vokse lidt ud. Og hvor hun var glad for, at hun kunne se, at jeg var på rette vej. Altså, ja. Og det var jo altså det her med, at jeg vidste, at hun kunne se, at jeg var blevet rask. Og jeg havde det godt, at jeg nok skulle klare mig. Det ved jeg, det betød rigtig meget for hende, og også for mig. Så jeg husker dengang, der tænkte jeg, at jeg skal simpelthen bare leve mit liv. For fulde knald. Så det har jeg gjort. Det er vigtigt for det første at have alle de oplevelser, de fede oplevelser, som man har lyst til at have her i livet. Og jeg har som person altid syntes, at det så enormt fedt ud, når de her Ironman, de løb sådan ind over målstregen, sådan yeah! Og tænkte, det må være en fed følelse det her. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve en dag. Altså jeg bliver snart 53, og så lige pludselig så fik jeg kræft. Og så tænkte jeg, okay, kan jeg så overhovedet lave en Ironman? Jeg tænkte, nej, det må jeg simpelthen prøve. Om ikke andet, så kommer jeg i rigtig, rigtig hamrende god form. Og ligesom prøver at se, om jeg kan komme tilbage, uden at ville tilbage, men hellere frem. Men i hvert fald få den her muskelmasse, den her styrke, og den her fysiske, hvor man føler sig, jeg er fysisk stærk, har det mentalt godt. Altså det her, det er jo en proces, som både er fysisk og mentalt, synes jeg. Og at lave en Ironman er mere mentalt nærmest, end den er fysisk, tror jeg. Uden at have lavet den endnu. Så jeg satte mig egentlig for at lave Lanzarote Ironman. Og altså Club La Santa har altid været en stor del af mit liv, fordi jeg har afholdt så mange power weeks hernede. Så jeg tænkte, det her, hvor det er dejligt varmt, og solen skinner og sådan noget, det er meget mere mig. Så havde jeg så lige glemt de her 2600 højdemeter, og den her enorme vind og sådan noget, der er hernede. Så det er godt nok en hård Ironman at lave, men nu gør jeg det. Simpelthen bare. Og jeg tror, jeg er sådan en person, just do it. Bare gør det. Altså, kast dig ud i det. Har du noget, du har lyst til, så gør det. Der om morgenen, der er en helt vild stemning. Altså, nogen snakker sammen, og nogen er fuldstændig fokuseret, og der er sådan helt tomt i deres øjne, kan man også se lige inden de går i gang. Ikke? Og så står man der med 2.200 mennesker og skal til at hoppe i bølgen blå. Det er jo simpelthen for vildt en oplevelse. Og folk står sådan og giver high five og god fornøjelse. Remember to enjoy. Og det synes jeg er fedt. Og det hører jeg hele tiden. Husk at nyde det. Nyd det. Og det er jo det her med nyd, at du er i live. Nyd, at du kan det, du kan. Og så var der jo en maraton, hvor jeg bare havde ondt i mine fødder og mine knæ, og så måtte jeg powerwalk og løbe lidt og sådan noget, så kom jeg seng over tid.
men med armene over hovedet om 3 børn. Og det er jo det, der betyder allermest for mig. Altså det image, jeg havde i hovedet, når hun nogle gange tænkte, ej Charlotte, hvad fanden laver du her? Og hvorfor gider du overhovedet det? Og sådan, og det var bare, du gør det jo, fordi du godt vil mærke efter, hvordan du har det i din krop. Og det billede, jeg ønskede at se, det var mig og mine 3 børn. Sådan her, wow. Og det gjorde vi. Og det var så fedt. Så det var med tårer og glæde, og alle folk hæppede undervejs. Der var sådan en helt fed stemning, hvor folk bare hæpper og klapper. Og, altså, det er jo helt fantastisk. Jeg har lært af det her kræftforløb at slippe mine bekymringer. Så hvis man kan sige, at det har givet mig noget at være igennem et kræftforløb, udover at jeg har kunnet hjælpe en masse andre mennesker, så har det faktisk også gjort, at jeg er blevet bedre til at leve mit liv og slippe mine bekymringer og sige, at jeg er her, mens jeg er her. Så få pokker noget ud af det, Charlotte. Jeg ønsker vitterligt at skabe et håb for de mennesker, som skal igennem det her fucking lort, som det er. For det er virkelig noget lort at gå igennem, det kan jeg kun sige.